Og så har vi et lille ekstra nummer, som ikke står på programmet. Det er nemlig sådan, at vi hver år har et Melodi Grand Prix. Og vi vil gerne præsentere vinderen. Og det er Tobias, Tine og Christine, der vil synge og spille vindermelodien. Lars Ole, han har mistet sin foldeskål. Og det er altså nummer 4 i rækken, han har lavet, og en eneste er lykket. Så hvis der er nogen, der har snuppet Lars Oles foldeskål, så vil jeg så gerne have. Thank you.
We do.
det var en gæld.